Villaer på Rødder VIP. Skriv navn og båd, og så skal den derover. Et enkelt spil, jeres båd? Det er Mark, der skal spille. Jeg gider ikke spille. Jeg vinder kraft til Martin. Kongevejr, og ja, nyder det lige meget hvert år. Efter noget tid, så begyndte den sådan, at tabe olietryk. Så var den nede på 0, og så sprang den op igen på 10, og så ned igen. Og så lige så sagde den sådan puff, puff dernede i motoren, og så tog vi gassen af og åbnede og klappede. Så vi bare sådan, der lå en masse vand nede i bunden, og lidt olie og noget rundt omkring. Sådan, det var ikke så godt. René Hilton, verdens bedste mand, kommer helt præcis og redder os. Villaer på Rødder VIP. Vi er 7 mand. Vi gør 60 knop. Det kan ikke blive bedre. Black and white. Hvordan går det på og han er mest glad, fordi hans båd det gik i stå, før vi kommer hen. Så Humlebæk. Han er altid glad. Ved det der? Jeg synes, det har været rigtig godt. En god tur. En enkelt eller to af bådene har haft lidt uheld undervejs. Men alle er glade. Ja, det er rigtig godt, fordi nu er det efterhånden 5. år, tror jeg, at helikopterne er med, og de bliver dygtigere og dygtigere til at komme rigtig tæt på os.
Og vi er all in. Vi er all in. Ja. Det går sgu godt. Det har været hyggeligt. Blevet solskoldet, så det har været en god dag. Knap så god for andre. Super fed dag. Jeg har tilbragt hele dagen i skyggen dernede. Så vi kommer ikke rigtig afsted. Så det bliver næste år, desværre. Men hvad var der sket? Jamen, jeg har nogle problemer med noget tænding dernede og nogle kabler, der er særet, så det bliver lige enormt, ikke? Så det var på hesten igen. Det er første gang, vi er med i år. Og det er over af forventning. Det var farten. Det giver sådan adrenalinkick, synes jeg. Det var det fedeste. Helt sikkert. Jeg skal med næste år. Skal jeg sige til folk. Kör vi Bucharest 2015, så kör vi Öresundslöv 2015, augusti. Och Fisse 2015. Med pokerkort, så vi er klar til vores arrangement her senere i dag. Vi har jo nogle pokaler, som skal deles ud. Vi har Best Crew. Den går til Piratas, Tommy. Den der. Tak skal du have, mand. Det er sgu fortælle, du. Tusind tak alle sammen. Giv mig en hånd. Så har vi en Best Boat. Peter Falkenberg. I skal rap. Sådan der. Nå, men så har vi jo Longest Travel. Der hedder det Jakob. I en bajer. Sejlet ind for Sønderjylland. Vi har haft noget speedrun ude foran Tuborg Havn. Den hurtigste båd på katamaranen. Det var TP med 101 miles. Og til sidst, så har vi den hurtigste V-bundet båd. Og den går til Formulaen Fastex. Og det er Karsten med 94,3 miles. Manden har gået næsten alene på det hele, og han har gjort alt det her i dag. Skal vi ikke give ham en kæmpe hånd for det arrangement, han har lavet? Ja, men det er fantastisk. Arrangementet er foregået fuldstændig, som det skulle være. Prøv her, der er 120 mennesker til spisning. Der er 35 både. Måske 40. Fantastisk. Det har været en perfekt dag.